Jeg hedder Dennis, jeg er 22 år gammel og har dyrket parkour de sidste sted mellem 6 og 8 år, og jeg har lavet en parkourpakke. Jamen, helt fra starten, da jeg begyndte på parkour, der var det sådan en drømmeting, at der var nogle steder, der bare var perfekte til det. Og det er kommet stille og roligt både i København og Aarhus og forskellige steder. Og så tænkte jeg, at der skal der også være en i Køge. Og jeg tænkte, det kunne være fedt, dels fordi jeg havde nogle ungdomsskolehold også senere hen i forløbet, hvor at nogle af dem faldt fra undervejs. Og jeg tror, det har meget at gøre med dels, at der ikke er så mange udøvere i Køge, men også, at der ikke er nogen steder at træne. Jamen, på det tidspunkt der var jeg frivillig på Tapperiet, og der havde vi fået en kontakt her til Køge Kyst, som har nogle midler, nogle penge, og som har noget viden også, og noget areal, vi kunne bruge til det. Og der gennem Tapperiet kom jeg til et møde med dem og foreslog den her idé, og den var de sådan set helt hooked på, og så arbejdede vi lidt op derfra. Der var rigtig mange udfordringer i det, dels fordi at de startede med det, og de ville rigtig gerne lave det, så havde de ikke rigtig mulighed for det, fordi de kendte ikke planerne overhovedet for området, så hvis de kunne sætte noget op, så skulle det også kunne pilles ned igen relativt hurtigt. Så det gjorde lidt begrænsninger i forhold til budget og hvad det kunne laves af i det hele taget, fordi det skulle være midlertidigt, hvis det skulle være noget. Så senere hen, så døde projektet lidt hen på grund af det. Vi kunne ikke rigtig komme videre. Deres chef sagde op, så lå det også død på grund af det. Så havde vi nogle godkendelser på et tidspunkt, der skulle gennem kommunen. Der gik også halvt til et helt år med det, hvor projektet næsten var dødt, indtil vi lige pludselig fik svar. Og så sagde de, nu er vi faktisk klar. Er du stadigvæk interesseret, så må du prøve at finde tiden i kalenderen til at komme videre der. Jeg har ikke bygget, det har jeg hverken haft tid eller evner til, men jeg har tegnet og fået idéerne. Og så har vi haft nogle arkitekter og håndværkere indover, de har ligesom vist mig, hvad for nogle materialer de havde liggende, og de har skulle have styr på beløbene, hvad der kunne lade sig gøre, og så har jeg bare tegnet ud af derfra, prøve at finde ud af, hvordan tingene kunne give mening. Og så har jeg været med lidt til det praktiske, noget med at grave lidt ud og strø noget grus, men de sådan større ting her, det har der været nogle professionelle på. Altså, det har jo hovedsageligt været mit projekt, men Tapperiet har været gode til at bakke mig op, prøve at tage nogle af de her møder og hjælpe lidt til med at skaffe nogle frivillige og skaffe noget sodavand til dem, der kom og hjælpe til. Og så har nogle af mine kammerater har jeg kunne spørge lidt, hey, vil du ikke hjælpe med nogle af de praktiske ting, og kan du ikke lige kigge på det, jeg har tegnet her, giver det nogen mening overhovedet? Og så har jeg fået lidt ekstra input den vej, og så selvfølgelig Køge Kyst har været rigtig meget ind over det, og sådan alt det arkitektoniske med bærekræfter og sikkerhed, det har de kigget på. Jamen, det er ret vigtigt, synes jeg, fordi altså, man kan jo godt komme helt udenfra og komme ind, men så skal man også bare starte helt fra bunden. Det er nemmere, hvis man har en lille sidevej ind, der kan sige god for en på forhånd. Og i det hele taget, når man sådan skal bruge en hånd til noget, og det er frivilligt for andre, så kan det være svært at trække nogen ind, hvis man ikke kender nogen, der også har en interesse i det i forvejen. Jeg tror, det er vigtigt, at man i hvert fald bare bliver ved med at have drømmene og idéerne, og gå og lege med dem. Og nogle gange så kan man godt se, at det var måske en dum idé, men andre gange så kommer der også et eller andet frem. Og så er det vigtigt at prøve at gribe den og arbejde videre med den. Få det formuleret, hvad er det egentlig helt nøjagtigt, min idé den går ud på. Og så prøve at undersøge, hvem er det, der kunne have interesse i også at gøre noget ved den her idé. Så tage kontakt til dem og se. Og rigtig mange gange så får man et afslag, men der skal jo også kun et enkelt go på, så kører projektet. Jeg har brugt rigtig meget tid på det her projekt, især fordi der har været mange ting, hvor vi har ventet, og så har vi ligesom skulle starte på ny, så er der kommet en ny kontaktperson ind over og sådan nogle ting. Jeg har slet ikke timer på, hvor meget det har taget. Det har også været et sjovt projekt, så man skal være klar på også, at alt efter størrelsen på ens projekt i hvert fald, så tager det meget tid for en. Jamen desværre så er der nogle ting, der ikke er blevet taget helt højde for i forhold til nogle sikkerhedsting. Der er nogle arkitekter, der har kigget på nogle af de ting, og det er i forhold til nogle faldhøjder og afstande til kanter osv. Og der har været nogen nede at kigge på det, og der er nogle enkelte ting, der ikke er blevet godkendt, så de er desværre blevet pillet ned igen. Det er selvfølgelig rigtig ærgerligt.
Jeg håber rigtig meget på, at det kommer til at stå her længe, men nu må vi se med hele havneudviklingsplanen, om der skal bygges noget andet, eller hvad der skal ske. Men jeg satser meget på, at det bliver stående, og forhåbentlig også kommer der rigtig meget liv i det, så der er nogen, der er interesseret i også at udvikle det og gøre det endnu federe. Måske få bygget nogle af de ting op, der blev fjernet på en ny og federe måde måske. Det er altid svært at kigge tilbage på. Altså, jeg er rigtig ærgerlig over i hvert fald, at de ting, der er blevet fjernet, er blevet fjernet. Fordi det var det, der sådan lige gjorde det sidste. Så med det taget i betragtning, så synes jeg måske, der har brugt mere energi på det, end det, der er kommet ud af. Men hvis det hele havde fået lov at være der, så synes jeg, at det har været det hele værd. Vi var gode til sådan at snakke sammen undervejs, og så jeg kunne spørge dem og sige, jeg tænker på det her, kan det lade sig gøre? Og der fik jeg hurtigt at vide, om det kunne eller ikke kunne. Og den anden vej rundt også, når de har tænkt et eller andet, så har jeg også sådan langt hen ad vejen haft mulighed for at sige, at det fungerer ikke. Og det har også været vigtigt for dem, når de skulle skyde penge i et projekt, så det skulle både være pænt, og det skulle også være funktionelt. Og de ved jo ikke noget om parkour, så de har været til mig hele tiden, og jeg ved ikke noget om arkitektur og alle de beregninger, der ligger bag. Så der har været en god samtale omkring det, så vi var sikre på, at det hele var, som det skulle.